sammen til det her webinar, hvor vi har fokus på lageroptælling, og hvordan vi får gjort det nemt, og får det ind i Unikonta, og også sikre, hvordan vi egentlig også gør det nemt for os at lave afstemningerne om bagved. Vi er tre, der sidder og viser noget frem. Vi kender hinanden, og det her, det er ikke vores første webinar, men det er vores første webinar i vores nye webinarserie, hvor vi kommer til at arbejde meget ind i de her integrationer mellem systemer og optimering af processerne, således at alt det, der bliver samlet op i det ene system, det kan bruges og gøre forretningen nemmere af det andet. Hvis jeg trykker videre til den næste slide, kan jeg finde ud af det, Claus? Jo, det kan jeg. Det tror jeg, du kan bare sådan der. Yes. Hvis I har spørgsmål, så skriver I egentlig bare undervejs ud i chatten. Så skal vi prøve at få dem besvaret. Og efter webinaret, så får I tilsendt en optagelse, hvor I kan se det hele igen. Men bryd endelig ind, hvis der er noget. Og det er jo faktisk, nu kommer agendaen. Først, så er vi i gang med at byde velkommen. Så kommer der noget optælling med Frederik. Det er ham, jeg skulle til at sige, der sidder i midten på min skærm i hvert fald. Så fortæller jeg lidt om afstemningen i Unikonta. Det er ikke fordi, der er lige lidt tips og tricks, jeg vil gerne lige give jer med der. Og så noget med at sørge for at gøre det nemt for os selv med at have styr på vores priser. Og det tager Claus ud til venstre. Ham, der nikker der. Yes. Dem tager han, og så tager vi lidt spørgsmål til sidst, hvis der skulle være flere ting. Så det er også tre, I kommer til at høre på. Så man kan sige med spørgsmålet, hvis man skriver over i chatten der, så tager vi det undervejs og lige ser, hvordan det passer med. Yes. Og en konfirmationsfoto der, kan jeg sige. Ja. Det er godt, at vi snart skal opdatere noget der. Nå, jamen lad os skyde i gang, og så nu er der billeder af os tre her, men jeg tænker, at Frederik, hvis du starter med at fortælle lidt om hvem du er. Yes, jamen jeg hedder Frederik, og sidder egentlig med ansvaret for alt, hvad der hedder partnerskaber, rent kommercielt i Apport, og også på den tekniske side, for ligesom at facilitere det. Så det er at sørge for, at systemerne de snakker sammen, og at vi ved, hvem vi kan bringe i spil for at hjælpe vores kunder med at løse de udfordringer, der måske rækker ud over, hvad vores produkt egentlig byder på. Og i Apport, der laver vi lagerstyring. Det har vi gjort i 25 år, så sådan relativt erfarne efterhånden, hvis vi selv skal sige det. Har lavet det for alt fra mindre webshops op til Matas, Imerco og Søstrene Grene, og alt indimellem. Og er meget procestunge, tror jeg selv vil sige. IT'en skal selvfølgelig være understøttende. Ja, jeg tror sådan, det er bare lige helt kort om os, så er det vist det. Yes. Så tror jeg, det er mig, der har den næste. Yes. Jamen, jeg hedder Christian, arbejder med økonomisystemer i 25 år eller sådan noget, desværre. Eller, jeg har været glad for det. Jeg ved, at vi er gamle. Vi er Unikonta-partner, og vi har en afdeling i Aarhus og en i København, hvor vi derfra hjælper vores kunder. Vi vil gerne gøre os lidt anderledes til forhold til en gennemsnitlig Unikonta-partner ved at kunne indgå i kundernes problemstillinger. Det kan man også se på de medarbejdere, vi har. De er en lidt anden type end en sådan klassisk IT-konsulent. Vi arbejder med handel og produktion, byggeri, service og investering. Og nogen vil sige, at I spreder ud i sådan mange forskellige retninger, men vi kigger rigtig meget på de processer, der ligger om bagved. Og der er nogle ligheder mellem nogle af dem her. Og så har vi en stærk viden selvfølgelig omkring selve de økonomiske processer. Og vi har også en lang række kunder nu. De tal, der står ud til højre, det er den mængde kunder, vi har konverteret fra de forskellige systemer. Så yes. Mere vil jeg ikke sige om os. Ja, og rosinen i pølsen, det er mig, Claus, og jeg er fra FutureLink.
Og jeg kommer også med den sidste præsentation, hvor jeg kan prøve at binde nogle af tingene sammen, som Christian sagde, men det er mere med hensyn til den data, man skal bruge. Vi arbejder med fakturahåndtering, altså elektronisk fakturahåndtering, og det er vi jo i gamle dage, der kan med det fakturascanningssystem. Og i dag der er det jo meget e-faktura, der er på agendaen, og det er jeg faktisk også kommet en lille smule ind på i det, jeg vil tale om lidt senere nu her i webinaret her. Men vi udvikler altså den her Batchflow-platform, som er en cloud-baseret platform, og vi arbejder i Danmark og i Norden, og sådan set også i Europa er vi på vej ud. Vi følger med den rejse, som Uniconta er på vej ud, efter de har fået et stort investor indspark her og skal ud og kigge på, hvad sker der ude i Europa. Så den er vi også klar på at følge med på, og vi har Uniconta som den ene primære platform, og den anden er SAP Business One, og det er ikke den, vi skal snakke så meget om det, fordi Christian vil med nu her, men lige bare for at tjekke de paralleller, der er der. Så det er mig, men jeg skal nok bryde ind undervejs og komme med noget input. Så Frederik, vil du ikke tage den herfra? Ja. Jo, det vil jeg i hvert fald. Jamen, det skal jo handle lidt om optælling og status, og hvordan vi kan sørge for, at det måske er knap så strid en opgave, som mange nok egentlig synes, det er. Og man kan gøre rigtig mange ting i forhold til at forberede sig, man kan gøre rigtig mange ting under selve udførelsen af status. Jeg vil prøve at komme med lidt gode råd til begge dele, og så er der sjovt nok også lidt omkring, hvordan man kan bruge IT-systemer, som for eksempel det system, vi udvikler, til at understøtte de her processer. Tænk sådan helt til at starte med, det kunne måske egentlig, hvis man er frisk på at dele en lille smule ud her fra morgenstunden af, så tror jeg, der kommer sådan en poll ud nu, hvis jeg gør det rigtigt. Og så kan man svare på, hvor meget tid man egentlig regner med, at man skal bruge på status her i første omgang. Mens jeg lige går i gang, så kan I prøve at se og svare på den. Forberedelse er en stor ting, og forberedelse kan være mange ting. Men vi plejer at sige til kunderne, at det er også et rigtig godt tidspunkt nu her at tage fat på mange af de andre ting, der måske sådan hænger lidt i hverdagen. Særligt fordi status for mange kommer måske efter en travl periode med Black Friday eller jul eller hvad det måtte være. Så lige at få en lille smule styr på sagerne igen. Det kan være, at man har nogle lokationsskifter, man mangler at få lavet, så sørg for at få gjort det inden. Det kan være, at du har nogle opmærkninger, der halter lidt, så styr på det. Det har også været noget helt generelt rod. Og hvis du tager dig tiden til lige at få styr på nogle af de her ting, så går det også bare meget nemmere med egentlig at lave status, når det kommer til stykket. Så det er i hvert fald noget, vi anbefaler. Så er der noget anbefaling i forhold til sådan nogle fysiske rammer, de mennesker, der skal være med til det. Og der er noget i forhold til sådan systemmæssigt også, hvordan det er, man kan forberede sig. Det er ret væsentligt at tage stilling til, hvor mange man egentlig er, der skal hjælpe med det her. Især hvis det er, at man nu har et IT-system, har sådan en fin scanner her, så er det ret væsentligt, at alle har en scanner, hvis det er sådan, man vælger at gøre det. Der er også måder, hvor man kan man sige, sende nogen ud og tælle på forhånd, og have nogen, der går efterfølgende og laver de her registreringer. Men det er i hvert fald vigtigt, at man lige gør sig de overvejelser. Også hvor store områder man tager af gangen. Det kan være, at man har delt lageret ind i nogle forskellige zoner. Så tag at få afsluttet nogle af de her zoner løbende, i stedet for at sætte alt for meget i gang, alt for mange forskellige steder. Måske have en lille smule mere stringent tilgang. Og så, selvom vi er et IT-hus, det her med at have et fysisk stykke papir, hvor man lige har oversigt over lageret, hvor man kan krydse lidt af undervejs, det er altså det er meget rart. Det er også i hvert fald et godt råd. Og så det her med, at hvis man har nogen med til at tælle op, der måske ikke er vant til at være på lageret. Tit så hiver man nogen ind, for eksempel fra administrationen, der skal hjælpe med lige at give en hånd, når det er. Det er måske fint, at de ikke går alene, i hvert fald til at starte med.
måske parre dem sammen med nogen, der er vant til at arbejde derude, så man lige får sat ordentligt gang i tingene. Det kan også være, at de skal gå og tælle op på forhånd, og at der så går en bagved med de systemer, de er vant til at arbejde med, for eksempel, og laver selve registreringerne i det. Der er i hvert fald noget at overveje her i forhold til, at der måske er nogen, der ikke har deres hverdag ude på lageret. Så det er også lige noget at have i mente. Og så ellers, hvis man så kan man sige, har styr på de overordnede rammer, så er der også noget med, hvornår det egentlig er, vi går i gang. Og det er meget individuelt fra virksomhed til virksomhed. Der kender I jeres virksomheder bedst selv, kan man sige. Men der er noget i forhold til ordreindgangen. Hvornår får man sine ordre? Og hvornår er det så hensigtsmæssigt at gå i gang? Har man mulighed for at udsætte noget af sin pluk og pak, så er det også en rigtig god idé, så hvis det kan give noget luft. Men der er mange, der kører et princip med, at hvis der er bestilt inden en eller anden bestemt deadline, så bliver varen sendt afsted i dag. Ha' lige det i mente, når det er, I går i gang med at planlægge sådan en status. Og så overvej, måske man ikke behøver at pakke helt i bund, men i hvert fald sørge for at få de ordre ud af døren, som skal ud af døren den dag, inden man så ligesom laver sit cut-off. Så er der noget i forhold til varemodtagelse. Det er sådan en af de ting, hvor at man ikke nødvendigvis selv er herre over det. Så det kan være en lille smule sværere at planlægge. Det er ikke altid, at varerne kommer sådan lige på klokkeslættet. Det er ikke noget, vi normalt siger til kunderne, men hvis det er, at der kommer noget midt i en optælling, eller lige inden du er ved at gå i gang, tag imod det, uden at bruge dit system. Få det inden for døren, mærk det op fysisk, så du er klar over, at det her det er noget, der ikke er modtaget rent systemmæssigt, og så tage hånd om det senere. Ellers så kan det lige pludselig komme til at skulle give en masse udfordringer, hvis det er, at alle andre står og venter på det, eller hvis det gør, at man ikke kan komme videre med nogle ting. Så det er i hvert fald væsentligt at overveje. Og så er der det her med, skal man så gøre det en eftermiddag? Nu kan jeg se, der er stor forskel på, hvor mange timer man regner med at skulle bruge på sådan en status. Og hvis man skal bruge mellem 1 og 10 timer på det, mandetimer, så kan man måske godt nå det et par stykker i løbet af en eftermiddag. Skal man bruge mange flere timer på det, så kan det være, at man skal sætte en hel dag af til det. Og ellers så kan det være, at man skal sætte en hel weekend af til det. Og størrelsen af den her arbejdsbyrde varierer jo selvfølgelig alt efter det lager, man har, men også i forhold til noget af det forberedelse, man har gjort sig. Fordi man kan gøre rigtig mange ting i forhold til at være bedre klædt på. Det kommer jeg ind på lige om lidt. Så er der det her med at holde overblikket. Man kan sige, en ting er at have sit fine stykke papir. Det er rigtig godt at have, og kunne sætte nogle krydser undervejs. Også rigtig rart at have et system til det, hvor man ligesom kan gå ind. Vi har sådan en funktion for eksempel, hvor vi kan gå ind og se, hvornår en lokation sidst er blevet talt op. Så kan man ligesom bruge den til at holde et overblik over, hvor langt man er nået i processen. Og så er der det her med, hvordan man rent praktisk griber det an. Og sørge for, at man ved, hvor langt man er nået i det. Normalvis ude på lageret snakker man om den her plukslange. Man kan sige, man starter ved gang nummer 1, så går du ned ad den, og så går du over, og så går du tilbage af gang nummer 2, og gang nummer 3, man siger, for at minimere de meter, man går, når man plukker. Og det er egentlig den samme logik, vi lægger ned over det, når det er, at vi laver optælling. Og det er egentlig for at minimere, hvor mange skridt det er, der bliver gået undervejs. Så er der sådan, kan man sige, okay, men skal jeg så bare gå hele lageret rundt i den her struktur? Du skal også sørge for, at opgaverne måske ikke er alt for store. Sørg for at måske dele de her gange op i nogle fag, sådan at man også får lov til som medarbejder at afslutte nogle ting en gang imellem. Det kan være sådan lettere demotiverende, hvis du får 1000 lokationer, og så får at vide, at du kan komme tilbage, når du er færdig. Giv nogle små opgaver, nogle mindre opgaver, så kommer medarbejderne heller ikke til helt at gå med samme autopilots tilgang til det.
Så er der det her med, kan man sige, når det er, du får givet de her opgaver, hvordan ved du så, at de er afsluttet? Der kan du bruge dit ark, og du kan bruge dit system til det. Og hvad så, hvis der kommer noget, der måske afviger mere, end man sådan lige er komfortabel med? Send noget til gentælling er altid en god idé, men det er nok ikke den samme person, der skal ud og tælle det om igen. Hvis jeg har været ude og talt, at der ligger 54 stykker derude på lokationen, og jeg får at vide, at nu skal jeg gå ud og tælle dem igen, så kunne det godt være, at jeg havde tendens til at tælle 54 igen. Fordi det har jeg jo gjort. Sørg for, at der er nogle andre, der tager det. Og eventuelt, hvis det er, der kommer nogle større differencer, så sørg for, at du har nogle medarbejdere, der har et særligt fokus på det, som du kan give de opgaver. Det synes vi i hvert fald er noget, vi hører tit. Det er det her med at have nogen, du kan sige sådan, kan give nogle af de her opgaver, hvor der lige skal et par ekstra øjne på. Selvfølgelig sørg for, at du kommer hele vejen rundt. Det er derfor, vi siger, have et ark, have et system, der kan holde styr på det. Ja. Og så, hvis det er, at man har en god idé om sin lagerstatus, inden man går i gang, må du for guds skyld ikke dele det med dine medarbejdere. Fordi hvis de ved, at der skal ligge x antal stykker ude på lokationen, så er det sjovt nok også det, der ligger, når de er færdige med at tælle. I hvert fald i mange tilfælde. Så det er sådan en lille hemmelighed, man godt kan holde for sig selv. Så er der noget med at få talt løbende op. Og jeg ved, at vi har nogle revisorer med, så endelig byde ind i rette sæt, eller hvordan undervejs, hvis jeg siger noget, I ikke er helt enige i. Men vi har hørt fra mange af vores kunder, at det her med at sætte en dag og en weekend af, hvor så går du fra fredag eftermiddag ind til søndag eftermiddag og gør status, og så er det der, revisoren kommer og tæller op. Det er sådan ikke nødvendigvis sådan, det behøver at være længere. Der er vi heldigvis kommet et stykke vej, hvor at man, hvis du kan vise, at du inden for en kort periode har talt alle dine lokationer op, og kan vise oven i det, at du kan vise transaktionerne på de forskellige lokationer, hvor der så måtte være en difference i en eventuel stikprøve. Så er det rigeligt fint. Så er det ikke fordi, man skal lukke det hele ned og køre det på den klassiske måde. Og en af måderne, vi kan gøre det på, er det, vi kalder en nulpunktsoptælling. Det vil sige, når man går rundt og plukker og pakker. Hvis du kommer ud til en lokation, hvor du tager den sidste vare, for eksempel, eller tager og plukker, sådan at man kommer ned under x antal styk, så bliver du bedt om at fortælle, hvor meget der ligger tilbage på lokationen. Og igen, du bliver ikke bedt om at bekræfte, at der ligger 4 stykker. Du bliver bedt om at fortælle, hvor meget der ligger på lokationen. Det vil sige, så får vi egentlig løbende talt vores lokationer. Det samme her med i forhold til, hvis der er gået x antal dage, siden vi sidst har talt den op. Så næste gang du alligevel kommer forbi den lokation, så bliver du bedt om at fortælle, hvor meget der ligger på den. Det er nogle gode redskaber i forhold til at være bedre klædt på til din status. Det er også nogle rigtig gode redskaber for både din salgsorganisation og din indkøbsorganisation i forhold til, at man egentlig er mere sikker på, hvad man har på lager, og at man også får købt mere korrekt ind, fordi man har mere korrekte lagertal. Og så det her med, at man løbende kan sælge nogle lokationer til optælling, så du måske kan tage 50 lokationer, hvis der lige er lidt stille en dag, så kan du sende nogen ud og gøre det. Og alt sammen bliver så holdt styr på, at for eksempel nu i vores system, der sætter vi et stempel hver gang der bliver talt. Og så kan du egentlig gå ind på en specifik beholdning, og så vil du altid kunne få at vide, hvornår den seneste er blevet talt op. Og så kan man jo sortere på de lokationer, der ikke er blevet talt op i x antal dage for eksempel, og sende dem til optælling. Og hvor ofte man skal tælle, det er for det første en smagssag. Der er forskellige holdninger til, hvor ofte det er nødvendigt at tælle, hvor godt man mener, man har styr på sine processer. Der kan også være noget i forhold til, hvor høj en gennemløbshastighed man har på sine varer. Vi har nogle kunder, der sælger nogle bloklys, og dem bliver der immervæk solgt nogle af her i juletiden. Okay,
der er også en øget chance for, eller risiko for, at der så opstår nogle differencer, når vi har så mange transaktioner på en bestemt vare eller på en bestemt lokation. Så kan det måske være en god grund til, at man får fortalt noget mere ved det. Så det er i hvert fald sådan nogle idéer til det. Og nu ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der allerede gør det i dag. Jeg har sådan lige en enkelt poll med, jeg tænkte, det kunne være sjovt nok at høre, fordi det er noget af det, vi i hvert fald oftest får at vide, når folk de går i drift med systemet, det er, at den her frihed til at løbende at kunne føre lidt status, og så have et system, hvor der selvfølgelig også er overblik på det. Om det er noget, man allerede gør i dag, kan I jo prøve lige at byde ind på. Og egentlig så ret simpelt, så vores opgave, det er, at vi skal holde styr på dataen, når det er, man gør det her. Vi skal sørge for, at man gør det effektivt. Sådan skåret helt ind til benene, hvis det er. Og det er dejligt at se, nu kan jeg se, at der er allerede de svar, der kommer ind nu her, at folk faktisk får talt op løbende. Det er rart at høre, fordi ellers så bliver det bare en væsentlig større arbejdsopgave, når det så er, man skal i gang. Yes. Og nu prøver jeg så at se, om jeg kan komme til at lave noget live demo, så I lige kan se også, bare sådan lige helt kort, hvordan det er, det egentlig fungerer. Og så skal jeg gerne kunne dele en hel skærm. Mens det lige starter op, så har jeg et spørgsmål, Frederik. Nu nævnte du fra kunde Ase. Nu tænkte jeg, hørte det lige Matas. Er de nede i at tælle helt op til, der er 31 af den der med striber? Eller er det i kasser? Eller altså i hvad dimensioner er det, man tæller op? Det er nok meget individuelt, tænker jeg. Ja, og det er tit også, kan man sige, hvordan du driver din forretning, fordi at der er jo mange, der måske handler i hele Collie, og hvis du handler i hele Collie, så kan du, kan man sige, nøjes med at tælle Collie. Du behøver ikke at åbne dem og tælle, hvor mange varer, der ligger nede i hver Collie. Og så vil du typisk have det på en bufferlokation, og så vil du måske have en pluklokation, hvor du så har nogle åbne Collie, du plukker fra enkelte styks til ordrene. Og dem vil du så gå ned og tælle i styk. Man kan sige, vi summerer jo så selvfølgelig op, så hvis vi ved, at vi har 10 Collie, og vi har 4 enkelt styk, så kan vi summere op til, hvad det totale antal det så er. Så man ligesom får det detaljeret, kan man sige. Og nu håber jeg så i mellemtiden, at I kan se min skærm. Det kan vi. Fedt. Og det er bare lige ultra kort, men så man har en idé om, hvordan det er, altså noget her, det kan gøres. Nu er jeg bare gået ind i vores stock overview, som er alle de beholdninger, man nu engang har på lageret. Og en beholdning i vores terminologi er bare en gruppe af varer, der står på en specifik lokation. Så her kan I se, at vi har nogle spatulas, og de står på den her specifikke lokation. Og nu har jeg bare lige sørget for, at vi kun kigger på vores plukområde, og at vi kun kigger på gang nummer 1. Og så kan du egentlig gå ind og sige her, at nu vil jeg gerne have talt op. Så jeg går ind og opretter en optælling, og vi kan kalde den gang 1. Og så er det her med, kan man sige, hvor store skal du lave dine jobs? Skal det være 100, eller skal det være, måske nu kan vi tage her, der er 8 lokationer, så kan vi dele den op i 2. Og så kan du vælge, igen, har du lidt sådan en trusted medarbejder, der bare har styr på det her med at tælle, så kan du give det til en specifik bruger, eller så kan du dele det ud til en specifik brugerrolle. Og nu kan vi så tildele til den her, der hedder optælling. Og så ser vi egentlig lav optællingsjobs. Og det var heldigvis succesfuldt. Det er altid lidt spændende, når man sidder sådan live og skal lave sådan noget her. Prøver jeg lige at hive et vindue ind der, og så skal vi se, om vi kan få scanneren her til at spille, fordi det er jo egentlig noget af det, der er rart, hvis vi sådan selv skal sige det, ved at have sådan et system her. Det er, at det ikke er nogen, der sidder med et Excel-ark, og der så er nogle lapper papir, der bliver delt ud, hvor at folk de går hen og tæller og skriver ned og går tilbage og afleverer, og der så bliver tastet ind i det her Excel-ark. Får du langt flere fejlkilder,
Så i stedet for det, så skulle I gerne kunne se sådan en fin scannerenhed her, hvor jeg kan gå ind og åbne vores system op. Og nu logger jeg bare ind som Mr. Apport her. Bum. Og så kan du egentlig vælge, når du logger ind her, hvad det er for en brugerrolle. Nu tildelte vi den optæller, så lad os prøve at tage den. Og så kan du egentlig gå ned i din jobliste. Og så ligger der de 2 jobs hernede. Den er blevet delt op i 2, så job 20 og 21 er dem, vi lige har lavet. Og så er det egentlig bare at gå i gang med at udføre dem. Så du bliver bedt om at gå hen til en specifik lokation. Og igen, her benytter vi altså den her plukslange, kan man sige. Og når du kommer hen til lokationen, jamen, så scanner du den. Så får du at vide, at hvad for en vare det er, du skal tælle. Så scanner du så den stregkode. Og til sidst her, så bliver du bedt om at fortælle, hvor mange der ligger på lokationen. Nu gætter vi på, at der ligger 30 på den her. Og så har du egentlig talt den lokation. Det er røget ind i systemet, og nu går du videre til næste lokation. Så det er sådan, jeg vil sige, vi kører for de der KISS-principper, tror jeg, man siger. Keep it simple, stupid. Der er ikke nogen grund til at overkomplicere det. Og så bliver du egentlig bare guidet igennem hele plukkeopgaven her. Nu behøver vi ikke at tage det hele, så nu afbryder vi lige det job her. Og så kan vi prøve at hoppe tilbage ind i vores cockpit, fordi så skal det jo gerne være sådan, at når vi har været ude og tælle noget op, så sidder der så en inde på kan man sige, lagerkontoret og holder øje med, hvad det er, vi foretager os undervejs. Og der kan vi se, her har vi den optælling, vi lavede. Den er startet. Vi er ikke nået sådan helt vildt langt med den. 12%. Og hvis vi nu klikker ind på den, så kan vi se her, den her, den er talt. Det her, det er in progress. Det er resten af den opgave, vi startede med de 4 lokationer. Her, der kan man se, at vi har en seneste kostpris. Det er ikke også, I skal bruge til det. Det hører I lidt mere om lidt. Men ellers så kan I se, hvad vi har talt. Hvad vi regnede med, der var ude på lokationen. Differencen i styk. Og så kan man egentlig gå ind og sige, men nu er det Apport her, der har talt den. Vil jeg gerne godkende den her linje? Vil jeg gerne for eksempel lave et recount job? Vil jeg gerne sende en ny ud og genoptælle den her? Og hvis det så er, at jeg gør det, så kan jeg egentlig gå ind og give den til en specifik bruger. Det har vi snakket om, at det var måske rart at have en, man ved har sin daglige gang på lageret, til at lave nogle af de her optællinger, hvis der opstår større differencer. Og det er egentlig så simpelt, det er. Og så når man har gjort det, vil man jo kunne se inde på sine lokationer herinde, hvis vi går ind under de forskellige... Frederik, må jeg lige en kommentar til? Yes. Den her liste, hvor man netop kan se, hvor store korrektioner der er, hvem der har talt op, det er i min verden super vigtigt, at man lige giver sig tid til det, for det er utroligt nemt bare at trykke next, og så er det sikkert godt. På et eller andet tidspunkt, så når vi over i økonomiafdelingen, og så siger de, at der er noget galt med vores lager, fordi den er helt skæv, og hvad er der galt, og så videre. Og den har man faktisk alle muligheder for at fange lige her. Så den, jamen, det har man nemlig. Den er bare super vigtig, at man lige kigger på top 10 og korrektioner og sådan nogle ting. Ja, du kan lige præcis gå ind her, og så kan du sortere på, kan man sige, ud fra den kostpris, vi kender fra økonomisystemet, hvad er, kan man sige, differencen i kroner og øre, og hvad er differencen i styk, og så kan du finde de store udsving i hvert fald. Ja, altså det er rigtigt. Den er super fed funktion, og også mega vigtig. Ja, og man kan sige, at du har jo stadigvæk fuldt transaktionslog, så du kan som sagt se, hvem der har været ude at tælle og så videre. Og når det så er, at du skal sidde og lave de her, så kan du egentlig gå ind, og så kan du sige, de her last counted, for at give dig selv en lille smule overblik over det. Kan du se her, hvor mange dage siden er det, vi har lavet vores sidste optælling på den her specifikke lokation. Og hvad dato var det, vi sidst talte. Og jeg får nok ikke kryds og slange og UG af revisoren. Jeg kan godt se, at jeg skal have talt lidt mere op her i år. Ja,
Så er det godt, jeg har et lige et system spørgsmål, derhjemme. Frederik? Ja, Hvis der... Og der står, at det er rimelig operationelt at lave en optælling af kendte varenumre. Og hvad gør man med ukurante varer eller aktiver? Kan man tage et billede og opgive placeringen og et antal til et efterfølgende værdiansæt fastlægning? vi har ikke, man kan sige, du har ikke mulighed for at vedlægge et billede, men det her kommer lidt tilbage til forberedelsen for det. Man kan sige, vi tæller kun de kendte varer, så en del af forberedelsen i det her tilfælde vil så være for oprettet nogle af de her varer i systemet og få opmærket en lokation, du har dem på. Fordi det er også en del af en god status at kunne ikke bare sige, hvad man har, men også hvor det befinder sig. Jeg håber, det giver sådan nogenlunde svar på spørgsmålet. Og Claus, Og kan man markere flere linjer ad gangen til recount? Du kan godt sætte mere til gentælling, ja. Det kan man godt. Som for eksempel alt, vi ikke har talt de sidste 90 dage. Yes, ja. Og nu tror jeg her specifikt i forhold til gentælling, hvis det er sådan, ja, så kan du godt gå ind og markere herinde i systemet, hvad det er, du gerne vil have talt igen. Yes. Super. Det var egentlig det fra min side af. Sådan lige hurtig overflyvning. Hvad sker der, når man så afslutter den? Det er jo der, nu kan jeg se, der kom lige et spørgsmål her, lige 2 sekunder, Christian. Optælling. Ikke må flyttes fra lageret. Vi kan sige, hvis du ikke har varerne fysisk på lageret, så er det jo svært for dig at lave en optælling af det. Ja, så hvis du ikke har varerne fysisk på lager, så er det jo svært at lave en optælling af det. Hvis du har noget, du bruger til en produktion for eksempel, så er det jo også, hvornår nedskriver du råvarerne, hvornår opskriver du færdigvarer eller delkomponenter, som du er ved at producere. Så der er måske en skillelinje der. Jeg ved, Christian, har du noget i forhold til det? Vi har i hvert fald flere, der når varerne bliver skubbet til, om så det er en egen produktionslokation, ekstern produktionslokation, eller det reelt set måske bare er varer, der er i transit mellem lokationer, eller fjernøst, eller lager, eller sådan noget stil, så har de simpelthen en lokation til det. Så vi ved helt præcis, de her varer, dem kan vi ikke tælle, og hvis det er så en stor nok mængde, så må vi bede vores underleverandør om at tælle dem. Eller køre derud med en scanner og tælle dem. Det er også en mulighed. Men, ja. Tjek. Men ja, når der så er talt op, så har vi unægteligt nogle differencer, vi står med i de fleste tilfælde, og det skal jo så også på en eller anden måde håndteres. Og jeg tænker, Christian, at det er nok en meget god mulighed for dig at komme på banen med, hvordan vi så egentlig gør det bedst muligt. Jeg tror også, vi skal lidt... Ja. Vi skal lidt videre i... Jamen og kan jeg starte PowerPointen igen? Det kan godt være, at vi skal have en ekspert på banen. Claus, kan du starte? Jeg prøver. Ej, skide godt. Der er kommet noget der. Yes, jeg lige videre der. Så kan vi lige hoppe hen over backup slidesene. Yes. Det er altid godt at være på den sikre side. Yes. Jamen, så har vi fået Apport har samlet alle dataene op. Og når Apport har samlet dataene op, så bliver den bogført ind i Uniconsa. Og så er alting godt. Er det ikke? Det er i hvert fald den bliver vi spurgt nogle gange. Og det er det forhåbentlig. Men det er ikke sjældent, at vi ser, at der er nogle ting, der faktisk ikke helt stemmer. Og hvordan fanger vi dem? Og hvad gør vi egentlig for at få dem korrigeret? Det vil lige bruge et par minutter på at løbe igennem nu her. Der er en funktion i Uniconsa, der hedder varelagerstatus. Og den er mit go-to-tool, eller hvad det hedder, for at finde ud af, hvordan der vil ledes til det her ud. Den viser reelt set, hvor meget er der på lager,
og til hvilken kostværdi ligger det på vores lager. I den plejer jeg at sammenligne med min sidst kendte kostpris, eller min gennemsnitskostpris, sige, er der noget her, der varierer utrolig meget? Fordi så kan det være noget med, at man har optalt en enhed, men lagerført en anden enhed, eller sådan noget spændende. Den vil jeg altid gå ind og tjekke. Jeg vil også tjekke den for, om der er nogen, der har negativ kost. Det har vi ganske få kunder, der retfærdiggør, at de har negativ kost på en vare. Negativ antal, den er virkelig svær at tælle, men den kan godt være derinde alligevel. Jeg kommer også lidt ind på, hvorfor at den kan være derinde. Men det er i hvert fald de ting, jeg vil tjekke igennem på en varelagerstatus. Jeg vil ikke tjekke alt. Jeg vil igen gå efter de 10-20 største værdier. Alt, hvad der er negativt, vil jeg tjekke. Og egentlig sige, at der er noget her, der skal korrigeres. Hvis der er noget, der skal korrigeres, så er det hårdt manuelt arbejde, fordi at det er nogle fejl, der er lavet i systemet. Det kan, når det er sådan nogle antalsfejl, værdifejl, så er det typisk noget, vi finder nede omkring, at nogen har fuld rettighed ned til en lagerklade og fået bogført nogle ting dernede, som man ikke normalt skal lukke medarbejdere ned. Dem bruger vi rigtig kun til korrektioner. Det næste step, hvor den hedder afstem lager og finans. Det er jo sådan, den samlede værdi på vores lager, den skal stå over i finans. Og alt efter, hvordan man har sat sin kontoplan op, så er der næsten altid en 1-til-1. Der er en konto i finans, der passer med den samlede værdi af lager. Og uanset hvilken dato vi måler på, så skal de faktisk være ens. Den er rimelig, så de to ting skal afstemmes. Hvis de lige pludselig begynder at ikke stemme, så skal man i gang med at kigge på sin opsætning på debit og kreditor og på lager. Fordi at der kan godt være noget med, at man lige pludselig begynder at bruge produktionsordre og aldrig egentlig sætte systemet op til at fortælle dem, hvad skal du gøre, når jeg laver et varetræk ud til en produktionsordre, eller hvad skal jeg gøre i de her tilfælde? Og så lige pludselig skrider det, og så kan det godt være, at Apport har talt op, og du har helt styr på antallet. Men derfor kan økonomien godt stadigvæk skride. Eller hvis Apport kommer med utrolig mange korrektioner, så er det også sådan en, man skal kigge på. Er der et eller andet med vores lagertræk inde i Uniconsa, som faktisk ikke gør noget rent økonomisk, så skal vi sørge for at korrigere det. Så den skal igennem, og det er desværre manuelt arbejde. Men tag altid lige de ekstra 5 minutter til at sige, hvad er årsagen til det, og korrigere årsagen. Fordi gør du ikke det, så ved du helt præcist, at du skal lave det samme næste år. Så brug lige de ekstra 5 minutter. Der er sådan flere gange, hvor vi ser mange kunder, men nogle gange kan vi godt huske, at var det ikke også det samme problem sidste år? Og det er det desværre nogle gange, at man egentlig laver den samme fejl år efter år. Så se at få korrigeret tingene, arbejdsproceduren, sikkerheden, hvor det nu er, at den her er falder af hende. Fordi så er det netop, at man kan komme igennem de her lageroptællinger, hvor at vi ikke rigtig hører fra kunden. Så vil jeg gerne lige introducere jer til noget, der hedder kostpyramiden, og det er ikke helt den samme, som Sundhedsstyrelsen kører med. For det er sådan, at når vi har styr på vores data ned igennem systemet, så spiller det faktisk. Når vi ikke har styr på det, så er der ekstra arbejde til os, som vi ikke kan lide. Og det er sådan en ting, at kostpriser, som er rigtig essentielt for, hvad vi får bogført ting ind til, de kommer på et eller andet tidspunkt ind i systemet. Det er oftest, når man laver en indkøbsordre, eller en produktion, eller andre ting, der tilfører nogle antal på lager. Der kommer en indkøbspris, og hvis den indkøbspris er forkert, så bliver lagerværdien forkert, og så bliver regnskabet forkert. Så den helt kort, have nu styr på dataen der, hvor den lander, i stedet for at lade bogholderiet korrigere den, når man lige pludselig siger, at det er helt forkert det her. Så tag opgaven, mens den er lille. Lad være at vente til den er stor, og revisoren påpeger og sige, det er lidt sjovt, I har ligesom 1,6 millioner difference mellem jeres vareforbrug og jeres salg, det kan jeg ikke forstå. Det er sådan nogle ting, det gider vi faktisk ikke, for det er for meget arbejde.
Så min take på den her er at sige, sørg for at bruge jeres data, så kan I nemlig få skabt et hurtigt overblik, og I kan få minimeret jeres manuelle processer, og så samtidig, og det er jo det hele, at det er, I får reduceret fejl. Og det her med at sikre korrekt data, der kan vi jo rigtig godt lide Batchflow, som Claus sidder med, fordi at Batchflow gør nemlig det, at de kan sikre, at hver gang, at I køber nogle varer hjem, så har I helt styr på, hvad det er for nogle priser, der bliver bogført ind på lageret, inklusiv korrektioner og fragt og alt muligt andet. Så med det, så lyt lige efter her. De kan også alt muligt andet end kostpriser, men det kostpriser, det er lige fokus i dag. Claus, take it away. Ja, jamen, der var lige en bonusslide her. Jamen, jeg vil kort, vi er lidt bagud på tid, så jeg ikke japper det igennem, men vi gør lige, hvad vi kan her. Det, som Batchflow jo gør, det er jo, det er der, skal vi sige, ulykken starter. Vi får lavet noget matchning af det indkøb, der kommer ind, så vi tager jo altså de leverandørfakturer, der kommer ind, og matcher det op mod indkøbet og lægger det på lager, og så sætter kostpriset også. Men vi kan også andre ting i løsningen her, men det er jo varelaget, vi fokuserer på i dag. Hvis vi lige ser på den her edderkop her, det er noget af en faglade, vi efterhånden har fået lavet her, så er det sådan et system, der egentlig fungerer. Og der kommer jo nogle fakturer ind, og fakturerne kommer ind typisk som e-mail PDF, men allerhelst vil vi gerne have ind som e-fakturer. Og dem, der måske har mig som leverandør allerede, eller har hørt mig før, så vil jeg nok sige, at så mange e-fakturer som overhovedet muligt. Og vi ser jo faktisk, at mere og mere kommer ind også som e-handel. Altså ikke et i, men altså e-handel, som er baseret på de nye standarder, der kommer ind også. Den var også. Når man scanner, så scanner man fakturen, det er bare kort, lige nævnt, så bruger man noget AI-værktøj, som kigger på selve fakturen, og ellers så er det jo en e-faktura, der kommer ind, og der var den, som jeg taler om. Man kan jo sende en e-ordre afsted, så får man en e-følgeseddel, og så får man en e-faktura. Og lige et spørgsmål tilbage til dig, Christian, og dig, Frederik. Har I nogle kunder, der bruger Nemhandels nye dokumenter her, udover e-faktura? Ikke nok. Jeg har 1-2 stykker, jeg tror jeg det er. Ja. Det er ikke sådan en folk tænker, nej, det er nyt og smart, selvom at det faktisk er ekstremt smart. Ja. Der skal jo både en sender og modtager til i den sammenhæng. Vi ser det meget inden for det offentlige, og flere virksomheder begynder at tænke over det og tale om det, og får sendt dem her. Men som sagt skal der også være en, der sender afsted til en. Men for lige at tage e-fakturerne, så PayPal-formatet, som er det internationale format, hvis man har leverandører syd for grænsen, eller oppe i Sverige, Norge og nogle andre steder fra, så er det PayPal-formatet, som man modtager det her. Så det skal man jo have sendt til sine leverandører. Når det så er sket, så ser sådan en e-faktura sådan her ud. Det hopper vi lidt videre. Så når man taler om digital indkøbsmatch, så er det jo, jeg tror jeg hopper lidt videre her, så er det en Uniconta, der er hoveddatabasen, og det er jo det, indkøbet kommer fra. Og når vi lige om lidt kan se, hvordan en faktura ser ud, som er blevet scannet eller kommet ind som e-faktura, og hvordan den ser ud, data, der kommer fra økonomisystemet, altså i det her tilfælde Uniconta, så kan man så matche tingene sammen. Og alle de data, som vi hiver ind, det er faktura, metadata, altså alle hovedinformationer, men så begynder det nu at blive varenummer, antal, linjepris, enheder, og specielt nede i matricen i selve fakturaen, der kan være alle mulige ting. Altså, der kan også være licensnummer, batchnummer og andre ting. Og det seneste er jo emballageafgifter, som vi også afløfter. Og så laver vi nogle forskellige typer match. Jeg vil ikke vise systemet her i dag, fordi vi vil faktisk invitere jer til en individuel demo, en til en, så vi kan lave et setup, der passer til jer her efterfølgende. Her kan man så se, hvordan man godkender fakturen og fremkalder den. Og her kommer så det, som jeg har refereret til nogle gange, altså selve match-klienten. Hvis man ser til venstre, så ser man altså fakturens informationer, altså det, der er kommet ind, og ser man det til højre, så ser man det, der kommer fra selve indkøbsordren. Nu er det her eksempel her, det er lidt for godt, fordi der er det hele jo nærmest grønt. Man kan se den øverste linje her, den finder ud af,
Er det den her vare, jeg har prøvet at matche den over imod? Er det den her pris, jeg har prøvet at matche den over imod? Det kan også være, at det er noget, man vil lægge sammen. Det kan også være, at der er en emballageafgift, der kan være en fragtafgift, der kan være noget 12 andre ting. Og hvordan skal det bogføres? Hvordan kommer det så også ind? Og ja, som I kan se her, der er en række ting og sager, man kan Må jeg lige sætte op. ind her? Ja. Hvis nu der er nogle ting, der ikke matcher, så kan man faktisk direkte inde i Batchflow sige, der er faktisk et match her, og ikke nok med, at Batchflow blev klogere, men Uniconta bliver også klogere, så næste gang vi snakker med den her leverandør, begynder vi faktisk at bruge de her leverandørvarenumre, der er kommet frem. Og det samme med, hvis der er noget, der skal fordeles et tillæg eller en fragt, der skal fordeles ud på kosten på alle varerne. Et eksempel kunne være, jeg køber 100.000 t-shirts, jeg får 90.000 leveret. Men som indkøber, så mangler jeg jo stadig de 10.000. Så har vi så fået 5.000 fra en anden leverandør, for det er en leverandør i Kina, der har fundet, at vi skylder dem faktisk 10.000 t-shirts her. Så vi sender lige fra den anden leverandør, vi har, så sender vi lige 5.000 overfra, og så står vi stadigvæk og mangler 5.000. Og dem køber vi så et andet sted. Og de her 3 leverandører, som lige pludselig er inde på et indkøb, fordi når jeg har købt noget ind, så ser jeg bare det her som hvide t-shirts, men det er faktisk kommet fra 3 forskellige leverandører. Det kan komme med forskellige priser, det kan komme med forskellige varenumre, og som du nævner her, der kan være noget fragt og andre ting, som man kan på. Og på den måde, så kan systemet med sin intelligens gå ind og sige, jeg tror, at det er det her, der er herovre, fordi der vil hele tiden have nogle indkøb stående åbne. Og på selve indkøbet, der vil der også have nogle varelinjer stående åbne. Hvis man sidder med et indkøb, hvor det er 1 til 1, så er det selvfølgelig lidt nemmere overskue, men hvis man sidder med et indkøb, hvor man har en hulens masse varelinjer på en hulens masse forskellige artikler, så kan den intelligens gå ind og sætte det op. Man kan se hernede i bunden, der kan jo fragten komme ind, og fragten kan jo så egentlig bare bogføres på en separat fragtkonto, eller det kunne så igen bogføres ud på noget forskelligt. Der er mange forskellige måder at sætte det her op på, og det er sjældent, at vi ser lige præcis 2 virksomheder, som at køre efter præcis de samme principper. I overordnede rammer gør de jo nok, men alligevel så kan det sættes op. Og hvad står der her? Har vi svaret, Sune? Ja, der har vi. Godt. Det tror jeg, vi har. Men så kommer vi i hvert fald tilbage. Og ja, der er en masse setup, som man kan gøre her, og man kan jo gøre det løbende, men altså de fleste gør jo også, at de sætter det op en gang for alle, og så får man alle de her forskellige intelligenser. Det, der er her på den her slide her, det er så, at man kan begynde at opbygge sit varematch flow, altså de handlinger, der som skal ske. Og som du rigtig siger, Christian, så afleverer vi jo, vi henter dataen med Uniconta, vi beriger den med den data fra fakturen, og så overfører vi den så tilbage til Uniconta. Og her igen også nogle forskellige andre replikeringer eller gentagelser af det, jeg har været inde på her. Vi havde en lille case, tiden den løber, med en Vita, den vil vi springe over, men det kunne være meget relevant at tage op. Og Frederik viste lige noget online her, men hvis I kunne tænke jer at se løsningen sådan mere skruet mere sammen med specifikt til jer, så række endelig ud til os, og som del af vores opfølgning, som står her på skærmen, så vil vi jo kontakte jer, så tilbyde jer at vise systemet, som er det meget mere specifikt ind til det, som passer til jer. For det er en måde, vi har valgt at gøre det på, for at ligesom kunne ramme de fleste af jer. Det var sådan lidt en speed talk, jeg havde på her, fordi tiden løb jo i den anden ende, og det er helt fint. Det var jo lageroptælling, det handlede om. Men jeg vil lige reklamere lidt for 3 andre webinarer, vi har på bedding. Og det er noget med fra papir til platform, og det er noget med at gå endnu mere ned i det med hensyn til, som jeg arbejder med. Og så kommer vi i januar med noget omkring emballageloven og producentansvar. Det ved en masse virksomheder garanteret en hel masse om i forvejen. Og der er også rigtig mange, der ikke ved nok om det. Og derfor får vi også nogle gæstetaler med udefra, som ved det specifikt omkring det her. Og så kommer vi tilbage i februar med at betale mere om en lagerbinding. Og husk, meld jer til de her webinarer her, fordi det kan godt være, at I ikke lige har tid til at være til stede på det tidspunkt, vi holder det, men så sender vi det ud til jer, så I kan se det som replay, så I kan se det til aftenkassen, dus med dans eller andre ting.
kan man følge med og scrolle igennem, eller en kollega måske skulle se det. Ja. Var der noget, jeg har glemt, Frederik og Christian, som I lige tænker, det plejer han at sige ham der, Claus der? Altså, du er kommet godt omkring det. Og man kan sige, der er jo en god sammenhæng imellem det her med, at kostpriserne de stemmer, og systemerne de spiller sammen. Altså det giver bare et godt seamless flow. Og det er jo lidt det, vi gerne vil komme ind på, også i flere afarter, kan man sige, de senere webinarer her. Vise, hvor på forskellige måder de her systemer, der er nogle synergier imellem dem. Ja, for det er 4 processer, hvor vi rent faktisk egentlig arbejder sammen i en stor synergieffekt. Jeg antog i mit, at alle kender Uniconta. Hvis der er nogen, der ikke kender Uniconta, så har vi som vil meget gerne vise det frem for jer, så ræk endelig ud, eller hvis jeg har en anden ny kollega, der tænker, jeg kender det ikke lige, så ræk lige ud, så vil vi meget gerne vise frem, hvad det er for en størrelse. Men nu antog jeg bare, at de vidste, hvad det var for en maskine, så springer vi stille og roligt hen over den. Det er jo sådan med webinarer nogle gange, man har planlagt at sige et flow, man kører igennem, og så lige pludselig er der noget, det er mere interesse at komme herover. Så derfor tag endelig fat i os og se det mere dybt ned, som Christian også nævner her, og Frederik også. Ikke? Så. Men ellers så tror jeg, at vi er sådan 7 minutter over den annoncerede tid, og der er ikke nogen, der er hoppet fra, så det må jeg alligevel enten have været tilbage. Det kan ikke have været helt dårligt. Bare med en åben skærm. Jeg håber, at det har været noget, vi kunne bidrage med, og der var der en lille poll her, det kunne da være meget godt lige at sige, der kan man jo svare lidt anonymt. Tak Michael, skal jeg lige tak. Og den Sune skrev tidligere, hans erfaringer med de her, når man opnår nogle fejl, så han oplevede tit, at det er noget med, at kunden får oprettet den samme vare 2 gange med forskellige varenumre. Og det er jo selvfølgelig også noget bøvl. Det har vi heldigvis en knap til at få fikset sådan nogle ting inde i Uniconta. Så det kan vi klare. Og der var egentlig bare lige sådan en sidste poll her, jeg tænkte, der lige var måske meget rart for os lige at få det svar på, det var om webinaret, det var brugbart, om formen var godt. Ja. Super. Ja. Og ellers så skal man jo være velkommen til at melde ind tilbage til os, hvis der er noget særligt, man godt kunne tænke sig at høre, gå i dybden med et system, hvis man har en god idé til et andet fremtidigt webinar, hvad end det måtte være, så er vi meget åbne for feedback. Ja, og connect med os på LinkedIn, som der står på skærmen. Der kan man også følge med i, hvad der ellers rører sig i. Der sker mange ting rundt omkring os. Godt. Men ellers så fortsat god dag. Husk at stemme. Og der er jo landskamp i aften også, så der er jo lidt at være på. Dobbelt op. En god dag. Vi ses ved. Godt. Hej. Hej. Tak for det.